4. kapitel, hvor i man ser, at tigerdyret ikke kan klatre i træer. En dag, da pludselig sad og tænkte, fandt han på, at han ville gå ind og besøge æslet, fordi han ikke havde set det siden dagen før. Da han gik gennem løgen og sang ved sig selv, huskede han pludselig, at han ikke havde set ulen siden dagen før i går, så han besluttede, at han på vejen lige ville kigge indenfor i 100 meter skoven og se, om ulen var hjemme. Han gik videre syngende, til han kom til den del af bækken, hvor stenene til at træde på lå. Og da han var midt på den tredje sten, begyndte han at spekulere på, hvordan det måtte gik kænko og kænkobarnet og tigerdyret, fordi de alle boede sammen i en anden del af skoven. Og han tænkte, jeg har ikke set kænkobarnet så længe, og hvis jeg ikke ser ham i dag, så vil det være endnu længere siden. Han satte sig derfor ned på en sten midt i strømmen. Solen var dejligt varm, og stenen, som havde ligget længe i den, var også så varm, at plys næsten havde besluttet at være plys midt i bækken hele resten af morgenen, da han pludselig huskede Ninkaninus. Han taler om fornuftige ting, og han bruger ikke lange, vanskelige ord sådan som ulen. Han bruger korte, lette ord som «Hvad mener du om frokost?» og «Tag selv plys!» «Jeg tror virkelig, jeg burde gå hen og besøge Ninkaninus.» det fik ham til at digte på et nyt vers. Åh, jeg elsker, når han siger, vær så god. Man skal altid tale sådan mellem to. Og et hjælp dig selv hos Ninus, det kan aldrig give en minus. Det kan kun give et plus for en plus. Da han havde sunget det et vers, rejste han sig op for sin sten, gik tilbage over strømmen og begav sig hen til Ninus' hus. Han havde imidlertid ikke gået længe, før han sagde til sig selv, Sæt Ninkaninus ikke er hjemme. Eller tænk, hvis jeg igen sad i klemme i hans gadedør, når jeg skulle gå, som jeg gjorde det en gang før, da hans gadedør ikke var bred nok. Skønt, jeg ved, at jeg ikke er blevet tykkere, kan det jo være, at hans gadedør er blevet tyndere, så måske det var bedre, hvis og hele tiden, mens han talte, sådan til sig selv, gik han længere og længere vest på, uden at tænke, til han pludselig igen stod uden for sin egen gadedør. En halv time efter var han på vej derhen, hvor han hele tiden havde tænkt at gå til grislingens hus. Da han kom derhen, havde grislingen travlt med at grave i hul i jorden uden for sit hus. Goddag, grisling, sagde Plys. Goddag, Plys, sagde Grisling og sprang af og overraskelse op i luften. Jeg vidste, det var dig. Det gjorde jeg også, sagde Plys. Hvad har du travlt med? Jeg er i færd med at plante et æren, Plys, for at det kan vokse op og blive til et egetræ med masser af æren lige uden for min dør, så jeg ikke behøver at gå mil efter mil efter æren. Forstår du nok, plus. Men hvis det nu ikke gør det, sagde plus det ved det, for Jakob sagde, at det ville. Det er derfor, jeg er i færd med at plante det. Jamen, sagde Plys, hvis jeg planter en bi uden for mit hus, vil der så vokse et bistad op? Det var Grisling ikke helt sikker på. Eller et stykke af en vokstavle af den slags honning sidder på, sagde Plys. For tager jeg en helt godt og vist for meget til spil, så fik jeg måske et stykke af et bistad, og det kan jo være, at det var det forkerte stykke, hvor bierne summede og ikke honningede. Det ville jo være irriterende. Grislingen indrømmede, at det ville være temmelig irriterende. Det er desuden meget vanskeligt at plante plys, undtagen man ved, hvordan det skal gøres, sagde han, og puttede et af ned i et hul, han havde lavet, og dækkede det med jord og gav sig til at hoppe op og ned på det. Det ved jeg godt sagde Plys, for Jakob gav mig et nashaster som jeg plantede, og nu var der vokse en nashaster rundt om hele gangdøren. Jeg troede, det hed nasturtium, sagde Grisling ydmygt og at heroppe. Nej, sagde Plys, ikke de her. Det hedder nashaster Da grislingen var færdig med at hoppe, tørrede han sine poter af foran og sagde, hvad skal vi nu bestille? Og Plys svarede, lad os gå hen og besøge Kenko og Kenko barnet og Tia dyret. Og grislingen sagde, ja, ja, lad, lad os det, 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 For han var stadig en lille smule bange for Tia dyret, som var et meget omkringfarende dyr, med en måde at sige goddag på, som altid fyldte ens øre med sand, selv efter at Kenko havde sagt, ikke så voldsomt kæreste Tia dyr, og havde hjulpet en op igen. De blev de begav sig på vej til Kengus hus. Kengu havde netop den morgen følt sig meget modelig til mode, og havde følt trang til at tælle ting, som for eksempel Kengu barnets uldtrøjer, og hvor mange stykker sæbe, der var tilbage, og de to rene pletter i tirdyrets hagesmæk. Hun havde derfor sendt dem afsted og givet Kengu en pakke smørbrød med karse og tirdyret en pakke med maltekstrakt smørbrød, så at de kunne have en dejlig lang formiddag i skoven uden at lave unode. Og afsted var de to draget. Mens de gik, fortalte tigerdyret kængobarnet, som gerne ville vide besked om alle de ting, som tigerdyr kan gøre. Kan de flyve? spurgte kængobarnet. Ja, svarede tigerdyret. De udmærkede flyver. Det er, hvad tigerdyr er. Fænomenalt gode flyver. Åh, oh, sagde kængobarnet. Flyver de lige så godt som uden? Ja, yeah svarede tigerdyret, men de vil bare ikke. Hvorfor vil de ikke? Og de bryder sig ikke sådan om det. Det kunne Kinko barnet ikke forstå. Han syntes, at den måtte være vidunderlig og være i stand til at flyve, men tigerdyret sagde, at det var vanskeligt at forklare det til nogen, som ikke selv var tia dyr. Men, spurgte Kinko barnet, kan de springe så langt som Kinko? Ja, svarede tigerdyret, når de har lyst til det. Jeg elsker at springe, sagde Kinko barnet. Lad os se, hvem der kan springe længst, du eller jeg. Det kan jeg, sagde Tia dyret, men det kan ikke nytte, at vi standser nu, for så kommer vi for sent. For sent til hvad? For sent til det, som vi vil nå i rette tid. Lidt senere kom de til de seks græntræer. Jeg kan svømme, sagde Kinko barnet. Jeg faldt i floden, når jeg svømmede. Kan tigerdyr svømme? Selvfølgelig kan de det. Tierdyret kan alting. Kan de klatre bedre i træ end plys? spurgte barnet og stansede under det højeste græntræ og kiggede op i det. At klatre i træer, det er, hvad de gør allerbedst, sagde tigerdyret meget bedre end plyser. Kunne de klatre op i dette her? De klatrer altid i sådan træer, svarede tigerdyret op og ned hele dagen. Og oh, tigerdyr, gør de virkelig? Ja, nu skal jeg vise dig det, sagde tigerdyret tabert. Og du kan sidde på ryggen af mig og se på mig. For af alle de ting, som han havde sagt, at tigerdyr kunne gøre, var klatring i træ det eneste, som han pludselig følte sig helt vis på at kunne gøre. Og oh, tigerdyr, og oh, tigerdyr, Pip kængobarnet henrygt. Han kom op på tigerdyrets ryg, og så gik de til tops de første tre meter sagde tigerdyret lykkeligt til sig selv. Sikke det går. De næste tre meter sagde det. Har jeg ikke altid sagt, at tigerdyr kunne klatre i træer? De næste tre meter sagde det. Og så er det jo også det at klatre ned igen, baglæns. Og så sagde det. Hvad der vil blive svært? Undtagen man falder, for så vil det blive let, ved ordet let knækkede grenen, som tigerdyret stod på pludselig, og det nåede lige at gribe fat i den under neden, da det følte, at det begyndte at falde. Og så fik det langsomt hagen over grenen, og så den ene bagpote, og så den anden, indtil det til sidst sad på grenen og trak vejret meget hurtigt, og ønskede, at det havde bestemt sig til at svømme i stedet for. Kinko-barnet klatrede ned af det tryk og satte sig ved siden af. Og tigerdyr, sagde det henrygt, har vi nået toppen? Nej, sagde tia dyret. Åh, sagde Kengo barnet lidt trist, men fortsat så forhåbningsfuldt. Det var rigtig nok yndigt lige nu, da du lød som om, vi skulle falde det dask ned på bunden, og vi så ikke gjorde det. Vil du ikke gøre det igen? Nej, sagde tigerdyret. Kengo barnet tager et øjeblik og sagde så, skal vi spise smørbrødet nu? Og tia dyret svarede, ja, hvor er det? Og kængubarnet sagde, nede ved foden af træet. Og tigerdyret sagde, jeg tror hellere, vi skal lade være med at spise det lige nu. Og det gjorde de så. Da der var gået et lille stykke tid, kom Peter Plys og grislingen gående. Plys var i færd med at fortælle grislingen i en syngende stemme, at han ikke var keder af det, fordi han ikke blev federe af det, og han mente ikke, at han var ved at blive federe, og grislingen gik og spekulerede på, hvor længe det måtte ville vare, før hans æren spirede. Se der, plus, sagde Grislingen pludselig. Der sidder nogen oppe i et af græntræerne. Det gør der også, sagde Plyss og kiggede undrende deroppe. Der sidder et dyr deroppe. Grislingen tog Plys' arm for det tilfælde, at Plyss skulle være bange. Er det mon et af de er vildere dyr? spurgte han og så den anden vej. Plys nikkede. Det er en jagular, sagde han. Hvad gør jaguar? spurgte Grisling og håbede, at de ikke gjorde noget. De gemmer sig i træernes grene og falder ned på en, når man går nedenunder, sagde Plys. Det har Jacob fortalt mig. Måske det så er bedst, at vi lader være med at gå under neden Plys, ifald den skulle falde ned og slå sig. De slår sig ikke, sagde Plys. De er meget dygtige i at falde. Grislingen mente stadig, at det ville være absolut forkert at være under nogen, som var meget dygtig til at falde. Og han skulle lige til at skynde sig hjem efter noget, som han havde glemt, da jagularen råbte ned til dem. Hjælp, hjælp, råbte den. Det gør jagularer altid, sagde Plys meget interesseret. De råber hjælp, hjælp, og når man så ser op, falder de ned på en. Jeg ser ned, råbte grislingen højt, for ikke jagularen ved tilfælde skulle gøre noget galt noget meget ivrigt ved siden af jagularen hørte ham og pip. Pys og grisling, pys grisling. Pludselig syntes grislingen, at det var en langt rare dag, end han før havde syntes, at det var så dejligt varm og fuld af solskin. Plus råbte han, jeg tror, det er tigerdyret barnet. Det er det også, sagde plus. Jeg troede, det var en jagular og, og endnu en jagular. Hallo, kængobarn, råbte grislingen. Hvad bestiller du? Vi kan ikke komme ned, vi kan ikke komme ned, råbte Kinko barnet. Er det ikke sjovt? Plus er det ikke sjovt? Tierdyret og jeg bor i et træ ligesom ulen, og vi skal altid blive her. Jeg kan se Grislingens hus. Grisling, jeg kan se dit hus op fra. Er vi ikke højt op? Er ulens hus lige så højt op, som vi er? Hvordan kom du derop? op? barnet spurgte Plus. På Tierdyrets ryg. Og tierdyret kan ikke klatre ned, fordi det taler i vejen. Og tierdyret glemte, da vi klatrede op, og han har først husket det nu, så vi må altså blive her altid, hvis vi da ikke vil klatre højere op. Hvad siger du, tierdyr? Åh, oh, tigredyr siger, at hvis vi klatrer højere op, så kan vi ikke så godt se grislingens hus, så derfor bliver vi her. Grisling, råbte Pyshøj tidligt, da han havde hørt alt dette. Hvad skal vi gøre? Og så gav han sig i tanker til at spise tierdyrets smørbrød. Sidder de fast? spurgte grislingen bekymret. Lysnikkede. Kunne du ikke klatre op til dem? Det kunne jeg, Grisling, og jeg kunne nok bære kængobarnet ned på ryggen, men jeg kunne ikke bringe tigerdyret ned, så vi må finde på noget andet. Og tankefuldt spiste han nu også kængobarnets smørbrød. Om han ville have fundet på noget, før han var færdig med det sidste stykke smørbrød, det ved jeg ikke, men han var lige kommet til det næstsidste, da der lød en ræslen i bregnerne, og der kom Jakob og Esel, spacerende. Det skulle ikke forbavs mig, om det havlede voldsomt i morgen, sagde æslet, og om vi fik snestormer og den slags ting. At det er godt hver i dag, behøver ikke betyde noget. Det er bare et lille stykke vejr for sig. Det er plys, sagde Jakob, som ikke brød sig om, med ved at vejret blev næste dag, når blot han var ude i det. Goddag, plys. Det er Jakob, sagde grislingen. Han ved sikkert, hvad vi skal gøre. De skyndte sig begge ind til ham. Åh, Jakob begyndte plys. Og æsel, tilføjede æslet. Tierdyret og kængubarnet op i de seks græntræer, og de kan ikke komme ned og... jeg sagde netop, indskyd grislingen, at hvis blot Jakob Og æslet, tilføjede æslet. Hvis I blot var her, så kunne vi nok finde på noget, Jakob kiggede op på tigerdyret af kængobarnet og brød at tænke på noget. Jeg tænkte, sagde grislingen alvorligt, at hvis æslet stod ved foden af træet, og hvis plys stod på æslets ryg, og jeg stod på plys skulder. Og hvis æslets ryg pludselig knækkede, så ville vi alle le. Ha, ha, måske meget morsomt, sagde æslet, men ikke meget nyttigt. Ja, ja, sagde grislingen spæt. Jeg tænkte, vil din ryg knække af det, æsel? spurgte Plys meget forbavset. Ja, det er netop, hvad der ville være så interessant, Plys. Man kunne ikke vide det tilbage efter. Plys sagde, åh, og så gældte sig alle sammen til at tænke igen. Jeg har en idé, råbte Jakob pludselig. Hør nu efter, grisling, sagde æstet, for så ved du, hvad du vil prøve på at gøre. Jeg vil tage min frakke af, og så kan vi holde i hver sit hjørne, og så kan tigerdyret og springe ned i frakken, og det vil være blødt og fjederne for dem, og de vil ikke komme noget til. At få tigerdyret ned, sagde æslet, uden at nogen kommer noget til. Glem ikke det, grisling, for det er det, det kommer ind på. Men grisling hørte ikke efter, for han var vildt optaget ved tanken om igen og skulle se Jakobs blå seler. Han havde set dem en gang før, da han var meget yngre. Og da han var blevet for vildt optaget af dem, havde han måttet gå i se en halv times tidligere end ellers. Og siden havde han altid spekuleret på, om de virkelig var så blå og så spændende, som han dengang havde synes. Da Jakob derfor tog sin frakke af, og selerne virkelig var så blå, følte han sig igen helt venlig mod æslet og holdt i hjørnet af frakken ved siden af det og smilede glad til det. Og æslet viskede. Jeg siger ikke noget om, at der vil ske et ulykkestilfælde nu, forstår du? Ulykkestilfælde er mærkelige ting. Man ved aldrig, at de er der, før de er der. Da kængobarnet forstod, hvad han skulle gøre, blev han vildt begejstret og råbte. Tierdyr, tierdyr, vi skal springe. Se, hvordan jeg springer, tierdyr. Det vil være ligesom at flyve, når jeg springer. Kan tierdyr gøre det? Og han pip. Jeg kommer, Jakob. Og så sprang han og havnede midt i frakken og han havde sådan en fart på, at han hoppede næsten lige så højt op, som, før, som han før havde været, og vedblev at hoppe og råbte, åh, i lang tid, før han nåede op og sagde, åh, det var dejligt. Og så satte de ham ned på jorden. Skynd dig, tiradyr, råbte han, det er ganske let. Men tirdyret klamrede sig fast til grenen og sagde til sig selv, Ja, det kan være meget godt for springende dyr som kængur, men sagen forholder sig helt anderledes for svømmende dyr som tierdyr. Og det så sig selv flydende på ryggen ned ad en flod, eller svømmende fra den ene ø til den anden, og følte sig ganske overbevist om, at det i virkeligheden var det liv, der passede sig for et tierdyr. Kom nu, råbte Jakob, du kan sagtens gøre det. Vent bare et øjeblik, sagde tierdyret nervøst. Jeg har fået et lille stykke bark i mit ene øje. Skynd dig, blot det er ganske let, pip kinkobarnet, og pludselig opdagede tierdyret, hvor let det var. "Oh, åh, oh, råbte han, da træet fløj forbi ham. Pas på, råbte Jakob til de andre. Der lød et brag, og en lyd af noget, der blev flænget, og hele forsamlingen lå på jorden i vild forvirring. Jakob, Blys og Grisling kom først på benene, og så fik de samlet tierdyret op. Under alle de andre lå æslet. Og æsel, råbte Jakob, gør det ondt nogle steder? Og han gav sig bekymret til at føle på æslet, børstede støvet af det og hjalp det på benene igen. Det var noget, inden æslet igen talte, så sagde det. Er tigerdyret her? Tiredyret var der og følte sig allerede meget springende igen. Ja, sagde Jakob, tigerdyret er her. Ja, han kan altså være glad for mig, sagde æslet. Og det var slut på fire kapitel.